Jo. Ja, så er det UFC's medlemstur. Den åbner lige nu her for tilmeldinger. Og vi skal til Ukraine og til Prag. Ja, og det bliver helt vildt. For nede i Ukraine der får vi simpelthen en mulighed for at være sammen med nogle udsatte børn, sammen med nogle ledere fra UFC Ukraine. Det gør vi i hvert fald, Rasmus. Og dernede skal vi lave en masse sjov. Vi skal lave aktiviteter for dem. Det kan være, at du elsker at spille fodbold. Det kan være, at du godt kan lide at male. Det kan være, at du godt kan lide at være kreativ, bygge med ting. Og det er det, du skal hjælpe dem med dernede. Du skal bare lave en masse sjov og ballade for dem. Og ud af lejren, hvad skal vi så lave, Rasmus? Så skal vi også ud og hænge ud sammen med dem her fra Ukraine, og måske på lidt ture. Og så skal vi også have nogle af de her ledere tage med til Prag. Fordi over i Prag er der en stor konference, der hedder Awaken Europe. Og der er mange tusind mennesker, og Mathias han har været med en gang på det. Jeg er med. Det er fedt. Og der er noget lovsang, noget musik og nogle taler og sådan nogle forskellige ting. Så det bliver mega fedt. Ellers så har vi jo hvad skal vi have? Jamen, så skal vi på landsbybesøg og ud at besøge nogle landsbyer, som nok ser noget anderledes ud end en landsby her i Danmark. Og vi skal også hjælpe dem, så det kan være, at vi skal ud og brænde eller sådan lige hvad de bygge et hus. Vi ved det faktisk ikke. Vi skal bare derud og så se, hvad kan vi hjælpe med her? Ja. Og hele herligheden. Hvad koster den, Rasmus? Den koster simpelthen 0 kroner for UFC-medlemmer, men det koster 3.500, hvis ikke du er UFC-medlem. Men det kan jo altid blive, hvis man har lyst til det. Der er meget begrænsede pladser her, så man skal skynde sig rigtig meget til at melde sig til. Selvom man melder sig til, så er det ikke garanti for, at man kommer med. Vi prøver så vidt som muligt at tage først til Mølle, men vi vil også gerne sætte et rigtig godt team sammen, vi skal afsted. Vi forventer omkring en 20-25 mennesker, vi tager derned af. Så, men læs rundt på siden her, der er en masse mere information, og skynd dig at tilmelde dig. Ja, vi vil gerne have dig med. Og dig. Dig derude. Ja. Og mig og Mathias, vi skal også med. Så vi glæder os mega meget, mand. Læs mere, tilmeld dig nu. Eller ring til os. Snak med os. God dag.